Hej med dig, jeg hedder Gitte. Det er mig, der står bag bloggen Noget i Ovnen hos Bagnørden. I dag i mit lille vinterlige studie her uden for sommerhuset, der har jeg taget en lille ting med til dig. Og hvad man det er? Det er faktisk sådan en bøtte med creme fraise. Og hvorfor nu det? Jo, jeg vil bare lige slå et slag for, at creme fraise, det er jo altså super lækkert at bruge. Måske du kender det mest i dressinger for eksempel, hvor du kan putte alle mulige forskellige slags krydderurter eller krydderier i. Men creme fraise er jo også rigtig godt at bruge til mange andre ting. Du kan faktisk bruge den i den lækker gryderet, hvor du bruger den i stedet for fløde. Så kan du røre lidt mel i, og så på den måde kan det fungere som jævning. Det er også super lækkert at bruge creme fraise i kager, brød for eksempel. Så hvis du har en rest, så kan du putte det i boller eller franskbrød. Men ellers på bloggen finder du også en rigtig lækker kanelkage, hvor jeg har brugt creme fraise. Ja, du kan simpelthen bruge creme fraise til så mange forskellige lækre ting. Så hop ind på nogetiovn.dk og find en masse lækre opskrifter med creme fraise. Tak fordi du kiggede med.